Du lytter til Pet Talks, en podcast produceret af Professionshøjskolen Absalon. Her kan du få indsigt i relevante emner, tendenser og dilemmaer inden for det pædagogiske felt, og inspiration til at gøre hverdagen mere berigende for dig selv, dine kollegaer og de børn, unge eller voksne, du arbejder med. Hej og velkommen til den her podcast. Mit navn er Michel Winkler. Jeg er vært i dagens afsnit. Jeg er kommunikationskonsulent på Absalon, og i dag der har jeg besøg af 3 spændende, inspirerende kvinder. Det er Karina, Rikke og Annika. Karina, vil du ikke starte med at præsentere dig selv, så lytterne er med på, hvem vi har med i studiet her? Jo, jeg hedder Karina, og jeg er pædagog-afdelingsleder i Bangsebrohuset, som er en naturgruppe, der er sprunget ud af et større integreret dagtilbud inde i byen i Nykøbing Falster. Ja. Og Rikke? Ja, jamen jeg underviser i naturudliv på Absalon, på pædagoguddannelsen, og så er jeg uddannet naturvejleder og har arbejdet som naturpædagog i 13 år, og derforuden har jeg en master i didaktik og pædagogik. Og så for lang tid siden er jeg også uddannet agronom, så det er sådan en baggrund, jeg har med mig, men i den her sammenhæng, der er jeg udviklingsmedarbejder i projektet Naturlig Science i dagtilbud. Og Annika? Ja, jeg har arbejdet som underviser i naturudliv i 26 år på pædagoguddannelsen. Jeg er oprindeligt uddannet biolog og har arbejdet i skoletjenesten som formidlingsmedarbejder i 10 år inde i Zoologisk Have. Derudover så er jeg også medarbejder i projektet Naturlig Science i dagtilbud. Jeg har også arbejdet som konsulent på eksperimentaret i forhold til science i dagtilbud kurser. Mm-hmm. Og nu er det blevet sagt et par gange, så I som lytter kan garanteret godt regne ud, hvad det er, det handler om i dag. Men nu siger jeg det lige for en sikkerheds skyld. I dag skal vi snakke om science i pædagogisk sammenhæng. Og jeg tænker med det samme, sådan noget med kolber og boblende ting, og Newton og Einstein og alt muligt andet. Men jeg er ret sikker på, at det måske ikke er sådan, som det foregår ude i dagtilbudene. Så Annika, kan du ikke starte med, sådan lige så lytterne er med også, hvad er science, når vi snakker i sin pædagogfaglige sammenhæng her? Science i dagtilbud er simpelthen, at børnene får lov til at være nysgerrige og undersøgende, at tælle, at måle, at afprøve, og på den måde blive klogere på verden omkring dem. Det er også, at de kan få lov til at eksperimentere og have hypoteser om, hvad de tror, der sker, når de gør noget med noget, og at de reflekterer over, hvad er det egentlig, de bliver klogere på om verden. Og det er for de helt små til de helt store i dagtilbud, at man kan lave science. Så det er ikke noget storladent med rumraketter og universet nødvendigvis. Det kan også være sand i sandkassen, eller vægte, eller den slags ting. Det kan simpelthen være hvad som helst. Det kan være snegle, det kan være visne blade, det kan være vand, og det kan også være aktiviteter indendøre af forskellige art, med legetøj, med mad, med hvad som helst. Det er i virkeligheden en tilgang, mere end det er decideret en bestemt kategori af aktiviteter. Og hvorfor er det science relevant at snakke om lige nu? Jamen det er det jo, fordi at vi har fået de her styrkede læreplanstemaer omkring naturudliv og science, hvor science jo er en ny del af det, og også at pædagoger godt kan stå lidt usikre over for science-delen, netop fordi, hvad er det her science? Det har ikke været en del af de fleste pædagogers uddannelse, og derfor skal det godt være lidt svært for pædagoger at få hul på. Nu nævner du, I nævner det her projekt, jeg har været en del af. Kan du ikke lige kort ridse op, så lytterne er med, hvad gik projektet ud på? Ja, jamen Naturlig Science, det er et 3-årigt udviklingsprojekt, som vi har kørt i Guldborgsund Kommune i 3 naturinstitutioner, hvor Annika og jeg har været ude og facilitere nogle tilgange til science, som er blevet afprøvet ude i institutionerne af pædagogerne. Så vi har haft meget fokus på den filosofiske samtale, eller den måde, man ligesom tilgår verden på, naturfænomener, hvordan kan vi som voksne stille os undrende sammen med børn omkring science.
Det udviklingsprojekt, forskningsprojekt, det har du været en del af, Karina. Kan du ikke sige lidt om, hvorfor det var interessant for jer at være med i det? Jamen, det faldt som en appelsin i vores turban, fordi vi på det tidspunkt lige var startet i vores skovgruppe, og forinden da har jeg været i den her bynære institution i 18-19 år på det tidspunkt. Og det er jo en helt anden pædagogisk praksis, man er vant til at gøre det. Den er meget tidsstruktureret, og så vi skulle ligesom tænke noget nyt ind i det her nye hus, vi var landet i. Så da det her projekt kom, så valgte vi at sige ja. Fordi den nye viden er altid dejligt, og science kom ind i dagtilbudsloven, det er noget, vi skal arbejde med. Så det handlede meget om at springe ud i det og ture det. Ja. Hvad har så været svært, eller hvad er det, der knaser, når man skal til at arbejde med science i dagtilbud? Jamen, det er, at man er vant til at have et skema, der er planlagt meget, til pludselig at skulle give mere tid. Du skal ændre hele din pædagogiske praksis, din metode. Alt det, du har været vant til at bruge, det bliver pludselig grebet an på en helt ny måde. Og især efter vi havde besøg af Annika, der har været tilknyttet vores hus, kommet ned og fortalt os om de her tilgange til science og naturpædagogik i det hele. Men det har været svært, det her voksenperspektiv, at skulle, flytte det ned til børneperspektivet, så de også var med på, hvad det var, vi ville. Fordi vi var også, ligesom du sagde tidligere, tænkte, at skal vi ud og bygge raketter, eller skal vi lave kemiforsøg? Og det har jo intet med det at gøre. Men der går noget tid, og det knaser meget, når man skal omsætte det, så børn også er med på, hvad det går ud på. Men når det sker, så kører det bare. Kan du komme med et konkret eksempel på det der med at omsætte noget fra voksenperspektiv til børneperspektiv? Ja, det kan jeg sagtens. Hvor det kan være svært? Jamen, i starten havde vi det meget svært ved, at når vi som voksne havde planlagt, nu skulle vi gå en tur i skoven, og vi skal ud og undersøge, hvad gør vi med regnorm, hvordan ser de ud, eller et hvilket som helst andet insekt. Men lige på den her tur, der var det faktisk meget specifikt, det var faktisk bænkebider. Og vi gik, og på vejen, så begynder børnene at undersøge alt muligt andet, og der mødte vi den her frustration. Nej, kom nu, vi skal videre, fordi vi havde den her planlægning, den her rammesætning, at det var bænkebider, vi skulle ud og finde. Og det var jo vores målsætning i det, og vores rammer og voksenperspektiv. Og der kunne vi godt se, da vi kom tilbage, og vi spurgte børnene, altså de havde jo overhovedet ingen interesse i noget af det, vi havde planlagt. Og der satte vi os ned og snakkede omkring det her, hvad er det egentlig, der skal til? Det handler om at give slip på det her voksenperspektiv, den her faste rammesætning, at man skal have en overordnet ramme, men den skal være flytbar sammen med børnene. At det kommer der altså bedst resultat ud af på den lange bane. Så det er en metode, vi har tillagt os, og jeg tror ikke, at vi kommer fra den igen. Nej. Og du har været inde over, Annika, du signalerer lige med fingeren, at du gerne vil sige noget, det kan du som lytter selvfølgelig ikke høre. Ja, byd endelig ind. Ja, fordi noget af det andet, vi har oplevet, der knaser eller kan være en udfordring, det er, at vi tænkte allerede fra starten af projektet i, at det skulle handle om samtalen, den filosofiske samtale, hvor man bruger de produktive spørgsmål. Og de produktive spørgsmål er spørgsmål, hvor man åbner for, at der bliver undersøgt, at man stimulerer nysgerrigheden, og man giver børnene lederskabet i den proces. Og vi oplevede alle, at vi meget hurtigt kom til at gå over en undervisningstone i stedet for, hvor vi stillede spørgsmål, der kun var et rigtigt svar på. Ved du, eller tror du ved, hvorfor den her gør det? Og så skulle børnene ligesom kunne svare rigtigt, fordi der var et rigtigt og et forkert svar. Og så til at flytte os over i at stille spørgsmål, hvor der egentlig ikke er nogen rigtige svar, men som inviterer. For eksempel, kan du se forskellen? Er der en forskel? Hvilken forskel er der? Hvad tror du, der sker, hvis vi gør sådan og sådan? Og det er en svær proces for os voksne, fordi vi selv er skolet i og vokset op med undervisningstonen, som man kalder det, når man stiller spørgsmål, der kun har et svar. Og så det at bevæge sig over til udvekslingstonen, hvor man i meget højere grad stiller spørgsmål for at starte nysgerrighed og undersøgelse i fællesskab. Men der er jo også det her med, at når man så går ind i den her
produktive samtale, eller med fokus på produktive spørgsmål, så kan børnene jo godt vinkle det i en retning, hvor man kan blive usikker som fagperson, om man nu ved nok om det. Fordi vi føler jo, at vi skal vide det hele, og vi skal være forberedt, og vi er vant til at, i praksis er vi vant til at forberede aktiviteter, pædagogiske aktiviteter, som vi ligesom har gjort os nogle tanker om, hvad er målet med det. Og pludselig står vi i en ny situation, hvor vi står i et spontant rum, og børnene byder ind med noget, som de bliver optaget af. Og så kræver det en ny metode, en ny tilgang, og så man også føler, at man lykkes i det, og kan få børnene med i den her, altså så de fortsætter med at være undersøgende omkring det, som de er optaget af, så man ikke får dræbt deres kreativitet i et lukket spørgsmål, som kan virke afvisende. Så det er helt klart en ny forholdenhed, som vi har arbejdet rigtig meget med i projektet. Hvordan forholder børnene sig så til den der? Altså, jeg kan da godt se mig selv i det der som forældre til en lille dreng, der også går i dagtilbud, at man netop forsøger at stille nogle lukkede spørgsmål, eller forsøger at komme med svar så enkle som muligt, fordi man tænker, at det mere kan de ikke kapere. Hvordan oplever I, Karina, at børnene så forholder sig til, at det bliver sådan også en lidt mere åben proces? Jeg oplever faktisk, at de bliver meget mere engageret, fordi de føler også, at vi er det. At vi ikke afkræver dem noget svar. Vi havde et eksempel på en tur engang, hvor vi skulle faktisk finde en trekant nede i tasken. Vi har taget nogle forskellige former med, og helt bevidst så begynder jeg at tage nogle forkerte ting frem, nogle forkerte former. Og siger, nej, nu fandt jeg trekanten. Og jeg siger, nej, hvor er du dum. Det er ikke den trekant, det er en firkant. Og sådan bliver jeg ved, helt bevidst ved jeg jo godt, hvad det er. Men giver børnene mulighed for at sige, at voksne kan også fejle, og der bliver ikke afkrævet noget rigtigt eller forkert svar lige nu. Vi arbejder sammen hen imod det. Og det gør bare, at når vi så samtaler med dem undervejs, i både de produktive spørgsmål, filosofisk samtale, at de hviler mere i det. De er meget mere rolige og engagerede, og jeg fornemmer heller ikke, at de synes, det er en aktivitet, der skal slutte lige nu og her, fordi nu skal vi videre til noget andet. Altså deres fordybelsestid, den er meget mere optimeret, end den har været førhen. Ja. Ja, så man kan faktisk sige, at rammesætningen er jo lidt den samme. Det er bare, man åbner op for indholdsstrukturen i den måde, man samtaler på. Så børnene, de bliver ved med at have den her, man kan sige, altså de forholder sig jo legende til det, og er nysgerrige og undersøgende. Så pædagogen i højere grad står for at skabe en impuls omkring noget. Og det er jo, deri ligger forberedelsen jo i virkeligheden, at man har gjort sådan nogle tanker om, eller det kan man i hvert fald være en af tilgangene, at man har gjort sådan nogle tanker om, hvad er det, vi godt kunne tænke os at være nysgerrige på, og hvad har vi af materialer, som vi ligesom kan tilbyde børnene til at kunne være undersøgende. Mm. Og nu har I jo så arbejdet 3 år med det her projekt. Har I også været med i 3 år? Ja. Nu har vi jo snakket lidt om, hvad der kan være udfordringer og nogle konkrete eksempler. Hvad er I så kommet frem til? Hvad kan man så gøre? Det har I jo også nævnt lidt her, men hvad har resultaterne været af det her projekt her? Jamen altså, et af resultaterne er, at det på en gang både er let og svært at komme i gang med science. Men det, der i hvert fald er vigtigt, det er, at man forstår, at rollen som pædagog både kan være at inspirere, netop ved at henlede opmærksomhed på noget, der er værd at undersøge, eller værd at udforske, at lege med, eksperimentere med, og samtidig skabe de rammer, der kan understøtte denne eksperimenteren, både fysisk, med udstyr, med værktøjer for eksempel, men også ved den måde, man ledsager børnene ind i det her fantastiske, opslugte nysgerrighedsundersøgelsesunivers, der er så kreativt og legende. Der sker noget helt særligt, hvis man som voksen formår det. Så det er i hvert fald noget af det, vi har opdaget, det er, at det dybest set handler om en forholden sig som voksen, kombineret med, at man som voksen har viden om, at man kan noget, og hvad det er, man kan.
Og så indimellem vil vi også sige, at vi har fundet ud af, at der er mange, der siger, at man ikke behøver at vide noget om natur for at kunne lave science. Men vores oplevelse er, at jo mere man ved, jo videre rammer får man faktisk også. Så det er i hvert fald et af de fund, vi har gjort omkring, hvad der kan gøre det let at komme i gang med science. Er der andre ting, som I vil fremhæve? Jeg kunne godt tænke mig at byde ind med, at vores fokus har flyttet sig lidt fra de her læringsmiljøer, at de ikke behøver at være skabt indendørs i form af et legekøkken, eller nu har vi Lego-hjørne her, og det er kun der, vi leger med det, eller et eller andet. Altså ting bliver flytbare. At man pakker en taske med noget, som børnene også har haft, som I sagde før, ikke? Altså har budt ind med, hvad skal der i, og så kan vi jo godt som voksne tænke, det var da en underlig ting, hvorfor skal vi have 4 Lego-klodser med, eller en pose salt, eller en pose mel. Men tag det med, fordi børnene har en idé og en intention om noget, de vil bruge det til. Og her skal vi jo også tænke, der er de jo også medskaber af et læringsmiljø, som vi så tager med os, når vi går ud på tur i skoven, eller ude på legepladsen. Det behøver ikke at være ude for matriklen, men at man i hvert fald i det her projekt har vi lært rigtig meget med, at læringsmiljøer er rigtig meget flytbare. Og det tror jeg også for nogen kan være svært at få øje på nogle gange, det der, at man kan brede det så meget ud. Jeg ved ikke, om det giver mening. Ja. Nu snakkede vi tidligere, Karina, om ting, der havde været svært for jer i starten. Og sådan. Hvis du skulle give godt råd til andre, der godt kunne tænke sig at komme i gang med det her, der sidder ude i nogle dagtilbud, hvad skulle det så være? Det skulle være, at de skal tage imod det. Det er spændende, og de skal give sig selv fri, siger vi gerne. Giv dig selv fri. Lad være med at have de der tøjler på dig selv, med at du skal, ligesom Annika siger, man skal vide en masse. Nej, for det kommer af sig selv undervejs, fordi det er jo ting, vi undersøger sammen med børnene. Eller så læser man lidt op på det, eller et eller andet, så man er noget forberedt. Selvfølgelig gør man det. Men det handler meget om som pædagog at give sig selv fri for det her rammesætning, at ting skal lykkes. Fordi det lykkedes ikke. Altså 9 ud af 10 ting, vi laver, de lykkedes ikke. Og det er okay at vise børnene, at det lykkedes ikke. Og så kommer det, hvad kan vi så gøre? Det kan jo godt være, at jeg som pædagog eller voksen i starten godt vidste, at det her det mislykkedes på forhånd, men det ved børnene jo ikke. Og det er vi jo nødt til at lære på en eller anden måde, at det kan vi lave. Det der er en løsning på måske. Og så må vi finde ud af den samme. Ja, så det handler det rigtig meget om, men det er ting, der tager tid. Det er ikke noget, man bare går over en uge og siger, nu gør vi det. Nej, det er vel nærmest en kulturændring. Det er rigtig meget en kulturændring, og nogen kan det, ved at våge påstå, og nogen er bare slet ikke til det. Altså, sådan er vi jo så forskellige som mennesker og pædagoger også. Nogen har meget brug for at have det rammesat og skrevet ned, og meget i skemaer og noget, og det kan du bare ikke med den her science-tilgang, som vi i hvert fald arbejder under der, hvor vi er, ikke? No. Ja. Nu taler Karina selvfølgelig ud fra den institution, hun arbejder i, men I har jo samarbejdet med nogle andre. Er det de samme ting, I ser på tværs af institutionerne? Altså nu har jeg været tilknyttet Søopos som en anden institution, og noget af det, som de var meget optaget af, det var, hvor meget der egentlig skulle til for at, ligesom at turde fejle og få arbejdet med de her produktive spørgsmål, og faktisk også blev bevidst om, at okay, nu fik jeg så ikke stillet det rigtige spørgsmål. Altså man er simpelthen nødt til at træne og øve, og også acceptere, at nogle gange, så får man ikke gjort det helt så vellykket, som man godt kunne have tænkt sig. Og så siger man, vedkendt, så siger man, nu er vi ude i en øve-trænebane her, hvor vi prøver ting af og ser, hvordan vi kan strukturere en samtale. Og der skal man skal have mod på også at fejle. Men det giver meget hurtigt sig selv, hvis man får stillet et lukket spørgsmål, enten at børnene ikke svarer, eller at de går deres vej, eller måske svarer sådan faktisk meget fantasifuldt eller hen i vejret, så kan man jo hurtigt mærke, at nu er man på afveje her. Ikke? Så det synes jeg er noget af det, som vi arbejder rigtig meget med.
Nu kan jeg høre på jer, at det er jo meget et mindset, det er meget en kultur, man arbejder med, en spørgeramme, en metode at gå til pædagogikken og samværet med børnene og sådan en eksplorativ tilgang. Men hvis man nu alligevel sidder og tænker, at det der med at pakke en taske med 4 Lego-klodser og en pose mel, det er lige for abstrakt til at gå til i starten. Er det så sådan, så I løbet af projektet, eller måske hos jer i institutionen har lavet sådan en eller anden idébank, eller nogle ting, hvor I har testet af, lige præcis det her fungerer ret godt, eller er det noget, I har arbejdet med? Ja, det har vi. Altså, vi faktisk står lige midt i det. Vi har opfundet nogle science-rygsække, som skal bredes ud i hele Guldborgsund Kommune til de institutioner, der har interesse i det, og planen er pt. At os, der har været i projektet, skal ud og prøve at formidle til de andre institutioner, hvad er det, vi har leget med, og hvad er det, man kan bruge de her ting til. Og så håber vi jo, de tager det til sig og bliver lige så begejstrede, som vi er. Så ja. Som en del af projektet har vi også produceret, eller er i gang med at producere, noget vi kalder en science-kuffert, som ikke er sådan en fysisk kuffert, men en virtuel kuffert med materialer, som pædagoger i hele landet vil kunne benytte sig af. Og hvor der både vil være inspiration til aktiviteter, der vil være gode eksempler og små cases, og så vil der også være nogle spørgsmålskort, som er eksempler på, hvordan man kan stille gode, produktive spørgsmål til børn, som kan stimulere netop til science-pædagogiske aktiviteter. Spændende. Godt, nu synes jeg, vi har været ret godt rundt om emnet her, men hvis man nu sidder derude og er og bliver inspireret af det her, og rigtig gerne vil i gang, hvad kunne man så gøre? Har I nogle konkrete eksempler på, hvad man kunne gøre for at komme i gang? Ja, jamen man kunne i hvert fald man kunne tage sådan et tema som arbejde med lys og skygge. Det har vi gjort ude i den institution, jeg har været i, hvor at pædagogen ligesom har rammesat det tematisk og ved at formidle noget omkring lys og skygge, sat den her impuls i gang, hvor børnene blev undersøgende og nysgerrige på længder af skygge, eller hvad skygge var i forhold til hinanden. Og hun også havde etableret en materialebank, hvor børnene ligesom kunne prøve med tingene, eller prøve forskellige ting, og så tegne skygger. Jo faktisk havde et meget, meget langt forløb, hvor børnene var fordybet på forskellige måder i samspil med hinanden. Det var en meget interessant dag at være en del af, fordi børnene var så optaget og var så undersøgende, og altså det var dem, der drev undersøgelsen. Ja. Det er også dejligt let tilgængeligt, ikke? Altså lyskilde, og så er der nogle skygger. Ja. Og en anden aktivitet, som også er ret nemt tilgængelig, det er at tage ud og undersøge noget og finde ud af, hvordan noget ligner hinanden, og hvordan noget er forskelligt. Og for eksempel lige nu kan det være svampe. For man behøver egentlig ikke vide andet om svampe, end man godt må røre ved alle svampe, også de allergiftigste i Danmark, og se faktisk sut på fingrene bagefter. Man falder ikke død om. Og så kan man gå ud og finde ud af, hvor mange forskellige svampe kan vi finde. Hvordan vil vi sortere dem? Vil vi sortere dem efter farve, efter duft, efter størrelse? Hvad kan vi gøre med svampe? Hvordan føles de? Og så på den måde undersøge verden og finde ud af at kvantificere, som man kalder det, hvor mange svampe ligner hinanden, og på hvilke måder er de forskellige og ens. Så det er også og så senere på året kan man jo bare tage sten i stedet for, for de er der jo altid, og man kan tage blade og smådyr. Så det er i virkeligheden et spørgsmål om bare at kaste sig ud i det. Mm. Ja, en tur ud af huset kunne være at gå ned og se, hvor meget vand der er i havnen, hvis man bor i nærheden af en havn. Vi er så heldige at have en klimasø i nærheden og en stor å, og det har vores børn været meget optaget af, så det faldt naturligt selvfølgelig. Og det giver også anledning til at udforske, hvordan måler vi dybden i den her å. Hvordan kan vi se, om der er meget vand i klimasøen. Det er noget med at tegne nogle streger i vandet, eller kan man bruge andre ting til at måle med, hvor man kigger i sin taske, hvad har vi med. Børnene fandt grene og lagde, og så gik vi derover efter nogle dage, og så var der lige så meget vand i klimasøen, eller var stregen forsvundet, og hvorfor var den forsvundet? Jamen, det var fordi det havde regnet. Jamen, hvor meget regner det? Så står man igen, det ved jeg vi ikke lige, men hvordan kan vi finde ud af det?
regnmålere. Så lavede vi vores egne regnmålere. Altså, ting har det også med at bide sig selv lidt i halen og blive ved og skabe noget nyt, fordi børnene har interessen i det. Ja, så vi lavede regnmålere, og nogen satte dem op inde i vores bålhytte, og nogen satte dem op udenfor, og hvorfor var der så regn i den udenfor, ikke den indenfor? Og ja, det er bare at kaste sig ud i det. Ja, det lyder jo lige til at gå til. Ja, men det er det også. Er der noget her på falderebet, som I synes, vi mangler at få med, som kunne være interessant for lytterne? Altså jeg sidder lige og kommer i tanke om, at jeg kunne godt lige tænke mig at få et eksempel mere med, for ude i Søruphus var vi jo meget optaget af snegle på et tidspunkt, og det gjorde faktisk, at vi udviklede nogle farvekort, der gjorde, at børnene de havde deres egen farvekort, så de kunne gå ud og sammenligne de her snegle. Så en snegle ikke bare var en snegl, men en snegl både havde forskellige former, men også forskellige farver, og det gjorde jo, at der kom rigtig mange spørgsmål fra børnene. De blev så undersøgende og så nysgerrige på de snegle, så det varede faktisk, altså den tematik varede jo hele efteråret ud. Så det blev vi rigtig meget klogere på alle sammen. Så de er snegleeksperter altså? Det vil jeg sige. Ja. Godt. Men mindre I har noget sidste indvendinger, så vil jeg sige tak, fordi I medvirkede. Tak, fordi du var med, Karina, Rikke og Annika. Selv tak. Og tak, fordi I lyttede med. Tak, fordi du lyttede med på Pet Talks, en podcast produceret af Professionshøjskolen Absalon. Er du interesseret i mere viden og inspiration til dit arbejde, og vil du holde sig opdateret på nye og relevante efter- og videreuddannelsestilbud, så tilmeld dig vores nyhedsbrev på phabsalon.dk/bliv opdateret, så får du relevante opdateringer direkte i din indbakke. Er du til mere podcast, så besøg phabsalon.dk/podcasts. Her kan du finde alle tidligere og fremtidige afsnit af denne og en lang række andre faglige podcasts. Tak, fordi du lyttede med.